karate skole, velkommen, som har ynglet verdensmestre. De er sortbælter, de er amazing, og det er nogen, som giver genlyd hele vejen derude i karate-verden. Og så tænker I måske karate, for det gjorde jeg selv, inden jeg vidste, hvad det var. Jeg tænkte, karate, det er sådan noget Bruce Lee-halløj, eller det er noget et eller andet, eller det er ikke ligesom MMA. Det er ikke ligesom, du går ind i et eller andet, og så kan du bruge det til at slås med. Det er bare lidt mere måske sådan noget dans-halløj, eller noget, man laver. Nej, det her, det er altså street karate. Og det er altså det er den slags, som godt kan gøre ondt, hvis man bliver slået. Og jeg har prøvet det, og det kan være, at jeg også er heldig at se Mark, eller Martin, eller Patrick prøve det i dag op scenen. Det ved man aldrig. Så jeg synes, vi skal give en rigtig, rigtig hjertelig og varm velkomst til Ashihara Karate. Og værsgo, Joy. Type! Jeg ved godt, det er street fighting karate, men og det er også rigtig godt at kaste folk ind i stativer, men jeg griber ikke. Bare ikke lige i dag. Og så er type!
Ja, så blev vi varme. Okay, ja, jeg fik også varme. Det er lidt forhustet. Vi skal lige prøve at flække nogle sten her med. Det er ikke noget, vi gør så tit. Men til sådan nogle opvisninger, der er meget sjovt. Og vi viser lige teknikkerne, hvordan man bruger dem til selvforsvar. Det bliver over stenene, så der er et lille link der. Tak. Okay, også det vi gør nu, det er, at vi lige bærer nogle sten ind, stiller dem op med gasbeton, 7,5 cm. Og det vi selvfølgelig har gjort i dag, det er at tage max. I stedet for at køre den safe, så kører vi ikke sådan, at det er farligt, okay? Så vi satser på at hukke derovre, okay? Vi henter det lige, så stiller vi op, så er vi klar. Ja, kom 3 sten! Han kan godt 4. Kør 4. Ej! Ja.